Hej, og velkommen til grillsæsonen 2014. Morten og Henrik, nu skal vi i gang med at grille. Kom nærmere. Og Morten, hvad er det for produkt, vi har med at gøre i dag? Vi skal præsentere det helt nye Smoke It All. Den måde, det virker på, det er, at man skal fordele jævnt på grillen. Og så skal man ellers bare... Er det vigtigt, at man har gummihandsker på, eller at man har brandhandsker på? Hvad er vigtigt her, Morten? Jeg tror, det er ligegyldigt. Det vigtigste er bare sikkerheden. Det er... Hvad skete der? Det er spændende at se, hvordan grillsæsonen 2014 løber. Røkke!